Jeg er dommer. Ha. Jeg filmer. Gå lige væk dig. Jeg er dommer. Og han misser. Stop video! Jeg vil ikke have ret at sidde der på en video. Så er det der, at jeg tager ikke video på YouTube. Okay, fint. Gå nu tættere på. Nej, lad være, Just. Du skal gå tættere på, så man kan se det ordentligt. Og han misser. Han er jo ikke brændt endnu. Jamen, han mister bolden. Bastian har bolden. Bastian, så er det Mathias. En pæl 4. Mathias. Jeg filmer det. Så er det Silas. Og han misser. Og han misser. Og han misser. Og han misser! Ja, her.